Nikolaj Fardes, der går lige et øjeblik, så vi er klar til optagelse. There's a place for us, a time and a place for us. Hold my hand, and we're halfway there. Hold my hand, and I'll take you there. Somehow, someday. Klar til optagelse. 207 fjerde gang. Værsgo. Vi bliver nødt til at tjekke det ud, Kar. Tryk, vi det ikke var en båd. Godt, så arbejder vi videre med det, så må vi se, om vi kan kredse os ind. Tak. Er vi klar? Hvad fanden skete der? Ja, den tager vi lige igen.